Her er de fly, der er eksperimentet, tror jeg. Godt nok store, mand. Åh, det er sindssygt, mand. De er flotte. Hold da op. Og så hvis vi går til den næste herovre, i næste rum, så skal jeg vise jer lidt større udgave, som står sammen støv i PT. Jeg tror faktisk være her ved en gang. Det er den, hvis jeg er stille hjem her. Jeg skal love for, at de er flotte, mand. Jeg er dog godt nok glad for, at jeg filmer det her. Det er altså gode billeder, man får her fra Martin Jensen af. Hold da op, mand. Hold da op, mand. Gal vingefang, sådan en her. Jeg skal passe på, at jeg rammer vingen der. Der er pænt lavt. Der er så en, der står helt bagerst. Så fik jeg også lige set det. Det er en lille videoklip. Så jeg skal nok vise nogle flere, hvis jeg får mulighed for det. Hej.